Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi prøve at lave nogle challenge. Første challenge er, at jeg skal bunde det her glas på 10 sekunder. Så 3, 2, 1, nu. Det kunne jeg ikke. Jeg spiller helt vildt meget. Nå. Næste challenge. Det har jeg nok også set i min 13 Sub Special. Skal jeg tage det her. Cayenne pepper hedder det. Og så skal jeg også lige hente noget andet. Det gør jeg nu. Og så var det også det her pepper, så I kan se sådan chili mix spice. Så lad os hellere komme i gang. Jeg starter med det her. Prøv at se, der er sådan noget, man skal kværne af her. Smager det lige. Jeg har taget et lille stykke her på mine fingre, så jeg på lige. Det smager sådan lidt af, hvad skal man kalde det, burger fra McDonald's og sådan noget, men det smager også ret meget af chili bagefter. Det smager egentlig ret dårligt. Og for satan, det skulle jeg ikke gjort. Nå, men for helvede. Au. Og begynder det faktisk at smage godt, men slet ikke endnu. Desværre. Næste challenge, som jeg lige har fundet på, det skulle nok være... Ja, det har jeg ikke fundet på endnu. Det er lidt dumt. Ja. Men der tror jeg, at den challenge, jeg skal lave nu, det kunne egentlig godt være, at jeg bare skulle... Der fik jeg den jo. Wow, for helvede. Og jeg rundtager sådan nu. Det kan helt ondt dem i hovedet. Har det sgu ikke gjort. Dårlig challenge. Nå, men så tager vi altså det hele på samtidig til sidst. Kan jeg lige noget af det her. Der. Så tager vi en del af det her nu. Man skal lige sådan til at brække det af her. Her har jeg sådan et rimelig stort stykke. Jeg ved ikke lige, om I kan se det her. Nå, men det skal jeg så til at spise her nu. Og så skal jeg også lige... hedder det. Og jeg så ventede I lige. Det må ikke gøre ondt. Hvorfor helvede? Nå, men så skulle vi spise det her til sidst. Det er fandme stærkt. Men det her, det skal jeg altså ikke spise igen. Det var for slemt sidste gang. Så jeg vil også min 13 Sub Special, hvor jeg bare skal have et helt glas mælk. Nå, men så filmer vi sidste gang. Husk at subscribe og like. Så må I jo bare have det godt. Det er mega stærkt.